Robotstøvsugeren er for alvor ved at rykke ind i fremtidens hjemmepleje, og nu får den følgeskab af en anden teknologi, der skal gøre hverdagen lettere for borgere og plejere, nemlig den digitale hjemmehjælper. Goddag, Rita. Goddag. Hvordan har du det i dag? Jeg har det bedre i dag, end jeg ellers har haft de sidste dage. Hjemmehjælpen kommer ikke kun gennem Rita Hansens hoveddør. Det lyder da bare dejligt. Faktisk er Rita Hansens hjemmehjælper kun et museklik væk. Det er lidt som om, at man har hjemmehjælperen hos sig, når at man taler med dem på den måde her. Hun ser mig, og jeg er til stede, ikke også? Og det vil du jo ikke være, når du tager telefonopkald. Jeg er der for hende. Noget nærhed, kan man sige det ja, sådan? Nærhed, ja. Kan jeg ikke lige se den medicin, du skal have nu her til kl. 2, om du har gjort den klar? Aalborg og 3 andre kommuner i hele landet har som et forsøg det sidste halve år tilbudt digital hjemmehjælp til blandt andet førtidspensionister og pensionister. Det kan være alt lige fra genoptræningsøvelser til vejledning og medicin. Det fungerer utrolig godt, og det giver mening både i forhold til at lette arbejdsdagen for vores medarbejdere, men også i forhold til borgerne, som vi skal hjælpe. Må jeg lige se dine hænder, Rita, hvor tykt de er i dag? En stor undersøgelse fra IT-firmaet KMD viser, at hver fjerde bruger af hjemmehjælp ikke mener, at velfærdsteknologi, som blandt andet videokommunikation, skal tilbydes i alle kommuner. 9 ud af 10 mener desuden, at borgeren selv skal vælge det. Vil I presse det her ned over hovedet på nogen, der ikke har lyst til at få det? Ej, man kan som bekendt trække en hest til truget, men man kan jo ikke tvinge den til at drikke. Det vi vil, det er selvfølgelig, at vi vil motivere alle de borgere, hvor vi overhovedet tænker, at det her det giver mening, det kan de godt lære, det kan de få glæde af. Rita Hansen er glad for, at kommunen ikke vil presse på, for hun ved godt, hvad hun trods alt bedst kan lide. Ja, jeg foretrækker, at de kommer her, men jeg synes, at det på tv-skærmen er en rigtig god idé. Vi ses på onsdag. Det gør vi. Hej hej. Og ud over videosamtalerne, så får Rita Hansen også gammeldags besøg af en hjemmehjælper, der hjælper hende i huset.